Mit navn er Preben Friis Hauge, og jeg vil gerne være din folketingskandidat til det næste folketingsvalg, der skal være. Og der er opstillingsmøde nu lige om et øjeblik, onsdag den 22. januar kl. 19 i Hornehallen for Venstremedlemmerne, som stemmer på, hvilken kandidat de ønsker. Jeg synes, det er relevant, at du lige får lidt at vide om, hvor jeg står henne på forskellige udvalgte emner. Jeg kan ikke komme ind på det hele her, det vil fylde for meget, men jeg vil godt lige komme ind på nogle enkelte ting. Når vi taler omkring vores arbejdspladser og vores infrastruktur, så synes jeg, det er utrolig vigtigt, at industri, landbrug, turisme og andre erhverv, at de får bedst tænkelige vilkår, både for etablering og for belåning af deres virksomheder, når de gerne vil udvide. Vi skal også være sikre på, at den kvalificerede arbejdskraft er i stand til at kunne komme både til og fra arbejde, når man gør det i Varde Kommune. Omkring vores børn og unge, så er det også utrolig vigtigt for mig, at vi får en folkeskolelov, der er så fleksibel, at den rummer noget handlefrihed for de enkelte. Vi havde nogle træls oplevelser for år tilbage, hvor nogle skolebestyrelser gerne ville noget samarbejde med nogle institutioner, og det kunne bare ikke lade sig gøre på grund af bindingerne i den daværende folkeskolelov. Sådan nogle ting vil jeg gerne være med til at se på, hvis jeg kommer på tinge. Omkring skat kan man jo have mange holdninger til det, men jeg synes, når vi nu bor i sådan en stor turist- og sommerhuskommune, som vi gør, så kunne jeg godt tænke mig, at vi kiggede på mulighederne for, at den indtjening, som kommer fra udlejning af sommerhus, at den bliver beskattet i den kommune, hvor huset ligger i. Det kunne være spændende tanker at se, om det kunne give nogle ekstra indtjeningspenge til Varde Kommune. Jeg synes også, når vi taler sundhedsvæsen, at det er vigtigt, at vi får afprøvet, om Sundhedsstyrelsen er for centraliserende eller ej i forhold til at give den rigtige behandling og den frie behandling til de mennesker, der har brug for det. Så jeg vil gerne lige have trykprøvet mange af de regler og bestemmelser, som Sundhedsstyrelsen trykker ned over hovedet på os, som centraliserer mange ting og som ikke altid laver de fornuftige løsninger for, hvordan vi kan behandle folk på den bedst mulige måde, både hvad angår geografi og pris. Omkring flygtninge, så har jeg det således, at mit primære fokus er at hjælpe flygtninge i de nærområder, hvor de nu bliver truet og hvor de kommer, bliver jaget af krigshærgende enheder. Jeg vil gerne have, at man får hjælpen bragt ud i nærområderne, i nabolandene, der hvor der er fred og ikke så meget fare, og så får hjulpet vores flygtninge dernede, og således at de nemt og hurtigt kan vende tilbage til hjemlandet igen, når der bliver ro på lidt senere dernede. Vi vil selvfølgelig også få både flygtninge og indvandrere til Danmark, og der håber jeg, at jeg kan være med til at påvirke en proces, således at vi får mulighed for, at vi kan vælge det mest kvalificerede arbejdskraft blandt flygtninge og indvandrere til vores kommune, for det mener vi har brug for i den måde, vores arbejdsstyrke er sat sammen på. Og endelig så vil jeg sige til dig, at jeg har et netværk, og jeg har et formelt og formaliseret netværk, som er stort og som har virket i mange år. Jeg har sidder i mange råd, nævn og bestyrelser, og i den forbindelse har jeg et kendskab til en masse af mine kolleger rundt omkring i landet. Jeg har kendskab til masser af embedsværk og russer. Jeg har kendskab til masser af politikere og et nært samarbejde med dem. Det er et enormt netværk. Det kan jeg stille til rådighed, hvis jeg bliver din næste folketingskandidat. Så jeg håber, at du vil bakke op omkring dem, der nu stemmer på mig, eller du selv vil stemme på mig, hvis du er til stede i Hornehallen den 22. januar kl. 19. Tak fordi du lyttede.